Vi er alle sammen nået her meget tidligt. Det er dejligt. Ja. Og velkommen til. Og vi holder en havefest her til at starte med en gang til. Vi har haft mange havefester her. Nå ja, nej, det... Ja. Vi skal nemlig også lave noget undervejs. Og Maria, hun skal være patruljefører på det næste. Det er at lave noget underholdning, som I så får lov til at underholde os andre med lidt senere i dag. Hele vejen til over her. Du kan bare gå ned på resten. Skal I stille vores planer? Jeg bruger en del tid på resten.
nu skal vi quizze. Og vi skal se lidt på, hvor godt I kender hinanden. Det bliver lidt spændende. Sådan at nu stiller den unge mand herovre. Så det er mig. Det er altså vist. Han er quizmaster, spørgsmålsstiller. Og når han stiller spørgsmål, så skal I ikke sige noget, men I skal række den sko op, hvem det passer bedst på. Hvad svaret er. Hvem, Vigny og Karen, hvem af jer kører bedst bil? Næste spørgsmål. Karen og Vigny, hvem af jer roder mest? Hurtigt videre til den næste. Hvem af jer er bedst på et dansegulv? Den er svær. Så, det her er i pose 2. Susanna. Ja, en stor pose. I store pose? Stor pose, ja. Ja, okay. Du säger inte. You don't say.